Noget af det, der er så rigtig, rigtig spændende ved det her håndfarvede garn, det er, at det er forskelligt. Hver eneste gang, jeg får en ny sending, så varierer det fra sidste gang. Det kan også variere inden for poserne. Så man skal vælge sig sit nøgle, og alligevel ved man ikke helt, hvad det gemmer. Det her, det er English Rose, og den her gang er English Rose fuld af forskellige nuancer. Det var det ikke sidst. Der var det lidt mere ensfarvet. Pearl hedder den her lækre farve. Den er grå, men i sådan en lidt lun tone. Dejlig blød. Og den er god til at lige skabe en lille smule ro, og for eksempel sætte sammen med den her Piedras. Den har nemlig også sådan lige lidt grålige undertoner. Man kunne også sætte nogle gyldne toner til her i glitter, fordi glitter også har de grå nuancer. Så på den måde så vil man kunne lave et spil med de her to og noget andet, hvis det er, man har brug for det. Der er jo nogle sjaler, der har mange farver i. Men de her, de vil være lækre at kombinere. Midnight Blue hedder den her farve. Og den chancerer sådan en anelse i de her meget mørke, lækre farver. Det er sådan lidt blankt, det her garn. Hvilket giver det sådan en rigtig lækker dybde. Paris Night vil være forrygende at mixe her med Indecisa. Det tror jeg, alle kan se. Det vil bare være super, super smukt. Men den kan også bruges til meget andet, den her Paris Night. Her, nu skal jeg lige være helt sikker på, jo, det er Anniversario. Der bliver den jo også super god. Kunne I forestille jer en tofarvet patent med den blå som bund, og så den her ovenpå? Det vil også være helt forrygende. Og hvis ikke man ser helt så meget af det skrabbe, så kan man trække det lidt forsigtige kort med Musas her, hvor den også matcher rigtig, rigtig flot til. Stop der. Arco Iris hedder denne her farve. Nogle tænker, at den er da nem at sætte sammen med noget, fordi den har jo så mange farver i sig. Men alligevel så har den vist sig gang på gang at være en lille smule vanskelig. Det har jeg selv erfaret at måtte skifte den ud med en anden farve. Men nu skal I se her. Nu har vi fået teal feather. Og her, der fanger den altså lige i nuancerne. Super smukt. Den her teal feather kan andet end at lægge sig som en god bund for sådan en meget spraglet en her, eller meget lys en. Den kan også gå ind og fange de her farver, så vi får en kontrast og et samspil alligevel. Der er nogle blålige nuancer heroppe i det grålige, og så laver den et godt modspil til, altså mellem det blå, en god kontrast mellem det blå og så de gyldne nuancer, som ligger her. Det vil altså også være super, super flot.